Hvert fjerde barn i Grønland er udsat for omsorgssvigt. Cirka 650 børn er anbragt uden for deres eget hjem og er altså tvunget til at vokse op uden mor og far. Velkommen til en valgdebat om måske et af de alvorligste problemer her i landet. Mens vi står her og skal i gang med debatten, så er der børn, der går sultne i seng. Der er børn, der endnu en gang må opleve, at mor og far er sanseløst berusede. Børn, der bliver slået. Og børn, der helt har opgivet og mistet lysten til livet. Og der er børnehjemsbørn, der forgæves drømmer om, at de kunne få en helt almindelig familie. Velkommen til kandidaterne til en sikkert ikke helt nem debat. Og velkommen også til dig, Pernille Heilmann. Du er med her, fordi du var med til at stifte foreningen Inunurana Hurasuk, hedder det, som skal forebygge selvmord. Og grunden til, at du gjorde det blandt andet, det er, fordi du selv kender til det her. Ja. Du har selv 2 selvmordsforsøg bagved dig. Kan du kort fortælle, hvad det var, der skete dengang? Ja, første gang, der var jeg 16 år. Og anden gang, der var jeg 19 år. Anden gang, der søgte jeg selv hjælp dagen efter. Og jeg tog til sygehuset, jeg tog til kommunen, jeg tog til Rarifik, og jeg tænkte bare, giv mig alt den hjælp, jeg kan få. Og det fik jeg, men det tog også noget tid. Og det, men du skulle selv opsøge den? Ja, og det krævede meget styrke og mod, som jeg egentlig ellers ikke havde, men det havde jeg på en eller anden måde. Og takket være støtte fra min familie og forældre, så kom jeg igennem et misbrugsbehandling på 6 uger. Men første gang, jeg prøvede at begå selvmord som 16-årig, der fik jeg ikke tilbudt noget form for hjælp. Så det gik i glemmebogen. Det blev ikke snakket om bagefter. Sten Lønge, vi hører Pernille fortælle, at hun skal igennem 2 selvmordsforsøg, og så skal hun oven i købet selv opsøge hjælpen. Hvordan kan vi gøre det her bedre? Jamen, vi kan gøre det meget bedre end det, vi gør i dag, men der er lavet et strategi for forebyggelse af selvmord i Grønland, der gælder fra 2013 til 2019. Og den skal vi implementere. Det vil sige, at vi skal have lavet nogle handleplaner på 5 forskellige områder, samtidig med, at vi skal lave indsatser på andre områder. Strukturelle forebyggelse, det vil sige, vi skal have kigget på spiritusmisbrug. Jamen, hvordan kan vi dæmme op for problemet? Og samtidig med, så skal vi også have kigget på tidlig indsats over for små børn og kommende mødre, som i dag kører fra 0 til 2 år. Vil vi fra DASUD arbejde for, at den gratis misbrugsbehandling skal kunne tilbydes alle børnefamilier. Netop for, at børnefamilier, det er indholdet af en ressource, som vi skal kunne drage nytte af i fremtiden. Vi kommer til at gå meget dybere ind i det her lidt senere. Martha Lund Olsen, du har for nylig siddet med ansvaret for familie- og socialområdet. Hvordan mener du, vi kan gøre det her bedre, så man ikke selv skal løbe efter hjælp, når man har været udsat for sådan noget? Jeg synes, det er meget vigtigt, at vi får etableret et kriseberedskab i alle kommuner, og gerne på tværs af de forskellige faggrupper gennem eventuelt forebyggelsesudvalget, og implementeret og stadfæstet i familiecentrene. Og det er meget vigtigt, at det her kriseberedskab har nogle faste aftaler på, hvordan det fungerer, når der har været unge, der har begået selvmord, eller der har været selvmord, når der har været drab, eller andre former for alvorlige traumer, at man lige præcis ved, hvordan forretningsgangen skal være. Og at der er nogen, som er opsøgende i forhold til den, der har været udsat for noget traumatisk begivenhed, og deres familie. Og hvis det er unge mennesker, så er det også meget vigtigt, at man også er opsøgende og taler om det, får det igennem i skolen, for eksempel i klasserne, at man får snakket det igennem. Og det ved vi eksisterer, fordi man gjorde det samme i Ilulissat for 10-15 år siden, hvor der var meget stor selvmord blandt unge i Ilulissat. Der intensiviserer man den her men når vi har vidst det her allerede for 10-12 år siden,
Hvorfor står vi her så stadigvæk i dag? Altså, der er gennem de sidste par år etableret flere og flere familiecenter, og der er også begyndt at lave flere og flere kriseberedskab. Men det er ikke helt implementeret i alle byer, og det er vigtigt, at vi får det gjort, og det er vigtigt, at vi vedholdende, også fra centralt hold, kommer ud til de enkelte byer og laver kurser opsøgende hele tiden. Har I styr, har I opdateret jeres kriseberedskab osv. osv. Og derudover så er det jo også vigtigt, at vi får udvidet vores terapimuligheder i de forskellige byer. Og det er vi i gang med. Vi er i gang med at opkvalificere folk, og vi har i gang sat psykologisk rejsehold, som har været i forskellige byer, og det bliver vi nødt til at udbygge i de kommende år. Tilly Martinussen, Demokraterne. Hvad vil du sige, hvor skal vi have fat? Fordi, ja, som vi har været inde på, de her meget høje selvmordstal, det er jo mildest talt ikke nyt i Grønland. Nej, og det er jo helt forfærdeligt, en helt forfærdelig stor tragedie for de familier, som bliver ramt af det, for de børn og de unge, som ikke kan finde en anden udvej end det. Enten fordi de ikke er blevet præsenteret for de udveje, eller fordi at de simpelthen ikke har kunne finde nogen, som vil lytte til dem på et tidligere tidspunkt. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, som Magdalene Olsen fra Siumut er inde på, og også det, som Sten Lynge her har set. Jeg vil lige sige, det glæder mig enormt meget. Jeg tror faktisk, det her børn- og ungeområde er et område, hvor alle partier kan lave nogle brede forlig, som gælder i rigtig mange år. Det er super vigtigt, at vi gør det. Samtidig så vil jeg også sige, jeg synes, det er enormt vigtigt, at vi får allokeret nogle flere midler til det her område her, og vi får opkvalificeret arbejdsstyrken. Der er en masse mennesker i Grønland lige nu, som arbejder benhårdt for at hjælpe børn og unge, og for den sags skyld også voksne, som er kommet ud af sociale problemer, og det er vi nødt til at gøre. Omkring 5.000 børn og unge i dag har det svært i Grønland i dag, mens vi står her og diskuterer. Det er simpelthen en social katastrofe. Og i Demokraterne, det mener vi, en af de måder, som vi kan løse det her på, det er at sørge for, at der bliver udbredt det her med indendørsprincippet. Det vil sige, at første gang Beningwak har forsøgt at begå selvmord, og hun siger det til en eller anden voksen i en eller anden, altså enten på skolen, eller hvis hun siger noget i sundhedsvæsenet, eller hvis det er til politiet, altså så sørger man for, at der bliver fulgt op på det. Vi er nødt til at nedbryde silotænkningen mellem politi, sundhedsvæsen, selvstyret og kommunerne. Vi er simpelthen nødt til at stå sammen i Grønland om at løfte de børn og unge, som har det svært i dag. Mie Lynge, hvor mener du, man skal sætte ind? Fordi som vi har været inde på et par gange, det er ikke nyt. Der skal vel noget nyt til, hvis vi skal videre herfra? For det første synes jeg, det er vigtigt, at Beningwak tager det op og belyser det op for samfundet. Og jeg synes, det er en god vej at komme hen, hvor der skal være bedre mulighed for at have information om, hvor kan man henvende sig, hvis man har et problem. Og det er chokerende at høre, at det kan gå så langt, at hun skal opleve det 2 gange og skal arbejde for at nå så langt, at hun fik hjælp. Og på den måde, vi kan komme videre på, det er, at vi skal have en bedre løsning fremover, for eksempel med rejsende krisehjælp og så med forebygge meget tidlig alder, så man kan komme videre. De også arbejde tværs over alle partier, så man kan løfte problemerne og diskutere om, hvilke fejl har vi lavet. Så vi har ikke råd til at vente, og vi skal simpelthen investere i at sætte penge i med alt det der beredskaber og arbejde for, hvordan vi kan komme videre for at løfte sådan tværs over alle partier. Aya Chemnitz Larsen, du må jo om nogen kunne komme med nogle bud på, hvad vi skal gøre anderledes og bedre i forhold til det, vi har gjort hidtil. Ja. Jeg vil gerne lige starte med at sige, at jeg synes, det er et meget alvorligt emne, men jeg synes også, det er det allervigtigste emne, så derfor så er jeg også meget enig i det, som Tilly kommer ind på. Det her, det er et samfundsproblem, det bliver vi nødt til at løse i fællesskab, og vi bliver nødt til på tværs af partierne at finde nogle løsninger, som er langsigtede. Det tror jeg, vi er enige om, men det har vi vel også været enige om i sidste valgkamp og forrige valgkamp. Der skal vel noget nyt til? Helt konkret, så tror jeg, der er behov for, at vi får udvidet rådgivningsfunktionen til børn og unge. Jeg mener, at det er... Vi har jo også set eksempler på, at der er mistet liv ved, at man ikke har haft åbent i en rådgivningsfunktion. Så det er et helt klokkeklart eksempel på, at det er et sted, vi kan sætte ind. Jeg synes, det er rigtigt, at vi skal kigge på kriseberedskaberne på skolerne. Det er ikke alle skoler, der er lige gode til at lave kriseberedskab. Jeg tror ikke, familiecentrene er løsning på det hele. Jeg tror, de er løsning på noget af det. Men jeg tror også, vi bliver nødt til at indse, at vi har behov for en styrket social indsats helt generelt. Noget af det, vi kan se, hvis vi lytter til børn og unge, det er, at
at der også er rigtig mange, der oplever omsorgssvigt, og de oplever, at der ikke er nogen voksne, de kan tale med, som Tilly også var lidt inde på. Det er jo et klokkeklart eksempel på, at det bliver vi nødt til. Når forældrene ikke kan magte den her opgave, så bliver vi nødt til at gå ind og løfte den her opgave fra det offentlige side. Det er et fælles ansvar, vi har. Pernille, du fortalte mig, da du så endelig kom, jeg skal lige måske sige, at det var knyttet til også et alkoholmisbrug for dit vedkommende. Ja. Da du så endelig kom i en alkoholbehandling, så var det sammen med nogen, der var væsentligt ældre end dig. Kan du ikke kort beskrive, hvad var problemet med at sidde sammen med dem, der var så meget ældre end dig selv? Jeg var 19, og det tætteste på mig var, hun var 25, tror jeg nok. Og resten var 40-50 år alderen cirka. Og der følte jeg, at jeg skulle bruge ekstra kræfter på at bevise, at jeg har det også svært, selvom jeg er ung. Og det var også meget svært for mig at skulle åbne mig i starten. Jeg tænkte, hvorfor skal jeg sidde blandt de her mennesker, der er så meget ældre end mig, og de forstår mig ikke. Men jeg kæmpede, og det lykkedes for mig. Men jeg kan godt forestille mig, at det kan være meget, meget svært for andre at skulle sidde blandt nogen, der er så sådan en del ældre end selv. Ja, jeg ved, du fortalte mig, at du havde tankerne om at opgive det her, og tænkte, hvad gør jeg blandt de her mennesker? Ja, første gang jeg kom ind og så de mennesker, jeg skulle være i behandling med, misbrugsbehandling, der tænkte jeg, nej, jeg går ikke hjem, det her, det går ikke. Men jeg tænkte, nej, jeg bliver nødt til at prøve det først, og se, hvordan det er. Men hen over ugerne var det også udfordrende for mig, og fra folk skulle jeg høre, hvordan kan en som dig have problemer, når du er så ung, og hvordan kan du have det så hårdt. Og der var hele tiden den følelse af, at jeg skulle bevise, at jeg har det hårdt. Jeg har det slet ikke godt. Så det brugte jeg også meget mange kræfter på. Så jeg synes, der mangler et sted, hvor unge kan være, i stedet for at man skal blandes med de ældre generationer. Jamen, jeg synes, det er meget fint, at man ikke var sådan at stille frem og fortælle om det her, som jo nok ikke er meget let i hvert fald, kan jeg forestille mig. Så det er rigtig, rigtig fint. Jeg synes også, nu er der Team SMI, og der er også unge behandlere, som også fokuserer på yngre mennesker i dag. Og det synes jeg er rigtig godt. Fordi jeg kan godt sagtens forestille mig, hvordan det har været at sidde blandt nogen, som man føler sig meget fremmed over for at skulle åbne sig. Så det er meget genkendeligt. Men det vil jeg give hende ret i. Det er godt nok nu? Nej, jeg synes, vi skal udbygge det endnu mere til. Altså, der er unge behandlere, som også tager sig af unge nu. Og det synes jeg, at det skal vi udvikle. Og jeg synes i øvrigt også, at misbrugsbehandling bør være et tilbud til alle. Også gratisbehandling, fordi det er så udbredt her i Grønland. Og det ved jeg, at Naalakkersuisut gennem Naalakkersuisut for Sundhed også har været i gang med at lave en strategi for, hvordan det kan lade sig gøre. Og det støtter jeg fuldt op omkring, fordi det er meget essentielt, at vi får gjort noget ved det her meget store misbrugsbehandling. Og det skal være sådan, at både misbrug og andre former for terapi. For eksempel ved vi, at rejseholdet for dem, der har været udsat for seksuelle overgreb, altså sendfølger, at det er meget vigtigt for dem, at mange af dem har været i behandling for deres misbrug, inden de kommer i terapibehandling. Hvis de skal lykkes, så er det meget vigtigt, at misbrugsbehandling i første omgang sker i hvert fald. Yes. Vi skal så småt videre til noget andet, men Aya Chemnitz Larsen, kort kommentar til det her. Meget kort. Jeg synes, den behandling, der har været til børn og unge, for den findes jo også, det er primært familiebehandling, altså som pårørende. Og det, der er behov for, det er, at vi har direkte behandling til unge som misbrugere. Så jeg vil bakke helt op omkring det, som Pernille siger. Det fokus ser jeg ikke i den strategi. Meget kort, Sten, og meget kort. Ja. Jeg vil bare sige, at jeg er rigtig glad for alle de her gode idéer. Men hvis man har læst den her strategi for forebyggelse mod selvmord, så vil man også se, at det idéer, der bliver præsenteret, allerede forfindes i den her. Fordi man bliver så nødt vi mangler bare at føre dem ud i livet? Altså, vi skal have lavet handleplaner, og vi skal have etableret... Da jeg var Naalakkersuisut for Sundhed, der inviterede jeg blandt andet foreninger og blandt andet Inunnaqorsuaq ind for at høre, hvordan kan vi samarbejde. Det er sådan nogle tiltag, man skal starte fra det centrale hold, at man ikke bare sidder bag skrivebord og begynder at arbejde ud fra nogle idéer, man selv har.
Mette Lyng, meget kort. Ja, meget kort. Jeg synes også, hvis vi skal løfte problemet, synes jeg også, vi skal simpelthen mindske vores kæmpe bureaukrati, som er meget tung, hvor dem, der arbejder med unge og børn og familie nu til dags, at de skal vente i så lang tid, fordi at bureaukratien er for tung. Og det er derfor, at jeg synes, det er meget vigtigt også, at vi skal gå ud fra arbejde på, at vi skal arbejde ud fra grønlandske samfund, plus at vi skal inddrage alle dem, der behandler ude i naturen. Vi bliver nødt til at tænke nyt. Også for eksempel partierne, vi arbejder på, at vi får en idrætspolitik, fordi de forebygger dem, der dyrker sport. De får en god selvfærd, og så med, at de får en selvtillid ud af det. Synes jeg, mange nye tiltag, vi kan komme i gang med, at vi har masser af arbejde foran os. Du får lov til at uddybe det lidt senere, fordi Pernille, du fortalte mig også, inden dit første selvmordsforsøg, at du kommer fra en velfungerende familie. I mange år gik det fint i skolen, du klarede dig godt. Og så på et tidspunkt er der noget, der begynder at gå galt. Kan du kort beskrive, hvad det er, der sker der? Ja, jeg klarede mig altid godt i folkeskolen, god karakter, og det gik rigtig godt, og jeg var indstillet til at skulle gå på geo efter 10. klasse, eller 9. kan jeg ikke huske det. Men vi flyttede til en mindre by, og i den lille by, der var det meget kedeligt at gå i skole, fordi det var alt for nemt for mig, det var ret kedeligt, og jeg begyndte at pjekke og komme ud i det forkerte miljø, og begyndte at være lidt ligeglad med skolen, fordi det var så kedeligt, og det endte med, at jeg til sidst som 16-årig blev smidt ud af folkeskolen midt i 11. klasse. Og ja, nu tænker jeg, hvorfor var der ikke nogen, der prøvede at holde fast i mig og fortælle mig, at uddannelse er vigtigt. Jeg er først ved at finde ud af det nu. Det har taget mig mange år, men hvorfor har der ikke været nogen, der har observeret og kommet hen til mig og sagt, hallo, vi kan tilbyde dig det her, det er meget vigtigt for dig. Og, så det synes jeg har manglet rigtig meget i folkeskolen. Tilly Martinussen, hvorfor griber man ikke unge, hvor det er helt tydeligt, der er noget, der er ved at gå helt af sporet her? En velfungerende ungt menneske, der lige pludselig dropper ud af skolen, begynder at gå på druk og sådan noget. Hvorfor er der ingen, der reagerer? Jamen det er jo fordi, at vores handleplaner og vores silotænkning forhindrer, at vi kan hjælpe Ninuaq. Det er jo også et spørgsmål om, at lærerne har enormt mange elever i folkeskolen, som har sociale problemer, de har enormt mange. Så jeg tror måske, at især de velfungerende unge mennesker, som begynder at glide ud i noget, der tror jeg måske også, at man har en tendens til måske at overse, at Ninuaq har brug for hjælp på det tidspunkt, hvor hun er på vej ud af folkeskolen. Altså, samtidig så vil jeg jo sige, at noget af det, som man skal gøre, er jo for eksempel at udbrede sådan noget, som de har haft op i Ilulissat, som har virket enormt forebyggende i folkeskolen. De har haft nogle samtalepersoner til 8., 9. og 10. klasserne. Og det har faktisk nedbragt selvmordene, ungdomskriminalitet og frafald fra folkeskolen og så videre til en videregående uddannelse. Det synes jeg, der er noget, som vi skal bruge i hele landet. Sten Lynge, hvordan laver vi et varslingssystem, om man så må sige, der kan fange, at nu der er noget, der er ved at gå helt galt? Der vil jeg henvise igen til den her strategi, hvor man netop siger, det er et område, man skal satse på. Det er i for eksempel uddannelsesinstitutioner og folkeskolen. Der skal personalet uddannes til at spotte elever, der har problemer, og så tage kontakt med de sociale myndigheder, men sandelig også med forældrene, hvor man etablerer et samarbejde for at løse problemet, der er ved at opstå. Derfor er det vigtigt, at vi afsætter midler til handleplaner og herefter til områderne, fordi der er 5 områder, man gerne vil lave indsatser, og de kræver prioriteringer. Og fra vores side, fra DASU, der vil vi gerne
opprioritere socialområdet, skoleområdet, forebyggelsesområdet, netop fordi de menneskelige ressourcer, det er det vigtigste for et stærkt samfund. Og et sundt grundlag betyder, at man har de rigtige rammer at arbejde ud fra. Men strukturelle forebyggelse, det har vi brug for i forhold til spiritus og hashmisbrug. Martha Lund Olsen, det er nemt at skrive et strategipapir med masser af flotte ord på. Hvordan vil du garantere, at det her også bliver ført ud i livet? Altså, jeg synes, vi har været meget gode til at etablere noget nyt hele tiden. Altså, i de halvanden år, vi har været naalakkersuisut, og uden egentlig at lave det helt store kommissorier og alt muligt andet, så synes jeg, vi har været gode til at gå ind og kigge på, hvad er det, der er behov, og så gøre en indsats. Og jeg synes også, det Tilly siger med samtalepersoner, som man har erfaring i Ilulissat, og det har man også i Sisimiut, hvor de går godt med det unge. Frafaldet er småt, og gennemførelsen af folkeskolen er større. Der, hvor man har effektive samtalepersoner i skolerne, og det er noget, vi har kendskab til nu, og det synes jeg, vi skal udbygge til hele landet. Derudover bliver vi nødt til hele tiden også at udbygge socialområdet endnu mere, fordi de sociale problemer er så store. Dels på familierne, men ikke mindst i socialforvaltningerne også, som jo er dem, som modtager de indberetninger fra skolerne, daginstitutioner osv., som vi ikke er effektive nok til i dag. Aya Chemnitz Larsen, strategipapir er meget fint. Hvordan sikrer vi, at det her det også bliver ført ud i virkeligheden, at der er de mennesker og de ressourcer til, for at det bliver til noget? Jeg tror, det handler meget om at tydeliggøre det ansvar, som der er. Og jeg synes, at det her eksempel, som Baningwa kommer med, viser jo også, at man falder ned imellem to stole, altså mellem skoleområdet og mellem socialområdet. Vi bliver nødt til at finde ud af at samarbejde meget mere på tværs. Jeg tror helt konkret, hvordan gør vi konkret det? Helt konkret, så tror jeg, der er behov for, at vi har socialrådgivere på skolerne, som fanger de børn, som også kommer ud af folkeskolen. Der er enormt mange børn, som vi i virkeligheden ikke har tal på, og hvor vi har svært ved egentlig at finde ud af, hvad er det, der sker med de børn. Det bliver vi nødt til at følge meget mere, end vi gør i dag. Så det er et helt konkret eksempel. Mette Lynge, du havde også markeret. Ja, jeg er helt enig med Aya. Og med hensyn også med, at vi skal kigge på for eksempel Iqoraksut, som Baningwa arbejder på, synes jeg, at de vil opnå, det jeg kan forstå på hende, at det vil have sådan, at de vil opnå, at man kan henvende sig telefonisk dag og nat fremover. Det er sådan nogle nye baner, vi skal også tænke på, sammen med alt det der andet, for eksempel Timiasimi og alt det andet, som der har behov for at komme ud og skal forebygge. Og alt det der forebyggelsesarbejde i interessante foreninger, synes jeg, vi skal bygge op og samle alle det der erfaringer. Hvordan kan vi komme videre for at få det til livs? Og jeg synes, det er meget væsentligt, at vi kan samarbejde tværs over, plus at vi har samarbejde med unge mennesker og dem, der har erfaring, der har arbejdet med de problemer. Baningwa, det du har hørt hidtil for andre i din situation, hvor meget synes du har hørt, hvor du tror, det vi kunne hjælpe? Jeg er enig i Aya, at det er to stole og midt imellem. Altså, hvis der havde været nogen, der fangede mig denne gang, så tror jeg nok, jeg ville have klaret mig lidt bedre, end jeg gør i dag. Og jeg drømmer om at gå på GU nu, og jeg vil gerne have uddannelse. Men det har jeg selv været ude og opsøge. Jeg har hele tiden været ude og prøve at finde løsninger selv. Men det, jeg synes, der mangler, det er, at man bliver rådgivet og vejledet til den rigtige vej som ung. I jeres forening, efter I har stiftet den, hvor det jo også handler om et positivt budskab, om at elske livet, om at sige til folk, at der er nogen, der holder af dig, men også netop, I siger, at der er et behov for den her rådgivning. Hvilke reaktioner har I fået fra unge? Der er rigtig mange, der synes, det er rigtig godt, og at de støtter det. Det er telefonisk rådgivning, vi drømmer om, men vi har fundet ud af, at det kræver rigtig mange penge. Men jeg synes også, at et hvert menneske, især børn og unge,
burde have ret til at kunne henvende sig et sted døgnet rundt. Fordi vi ved jo ikke, hvornår problemerne kommer, om de kommer om dagen eller om natten. Der burde være et sted, man kan henvende sig. Og hvis det er telefonisk, er det fantastisk, men hvis der også er noget fysisk, man kan tage hen, så er det også endnu bedre. Men hvad jeg har forstået, så kræver det rigtig mange penge. Så med andre ord, og her kommer vi til at slutte debatten om selvmord, der er et meget, meget stort behov for, at der bliver gjort noget. Du får mange reaktioner. Ja. Du skal have tusind tak, fordi du kom og delt din historie. Jeg tror, vi alle sammen er blevet en lille smule klogere på det her problem. Yes. Tak for det. Tak. Og Pernille Heilmann, som hun fortalte, hun er jo fra et velfungerende hjem. Men der er der fortsat jo også rigtig mange, der ikke er. Omkring en fjerdedel af børnene her i landet, som vi sagde i indledning, oplever omsorgssvigt. I langt de fleste tilfælde, der er forældrene ud i en eller anden form for misbrug, hvor det her sker. Der er også stadigvæk mange unge, især piger, der bliver udsat for seksuelle overgreb. 2011 sagde også cirka en fjerdedel af pigerne, at de havde oplevet et overgreb, før de var 15 år gamle. Og vi har talt med Else Christensen fra det Nationale Forskningscenter for Velfærd, der har fulgt de omsorgssvigtede børn her i Grønland igennem mange år. Og her hvad hun siger om, hvad der er sket her de senere år. Det kommer her. Men der sker faktisk rigtig mange gode ting i Grønland i øjeblikket. Og det skal vi jo ikke, ignorere. Men vi taler bare altid om problemerne i stedet for om det positive. Så det vil sige, at der er ting i gang, og der sker meget. Men selvfølgelig er der stadigvæk en masse opgaver, og der er en masse ting, hvor man begynder at gøre noget og bliver klogere, og så måske får en anden praksis. Og så er der selvfølgelig også noget med økonomien. Altså det er jo ikke gratis at hjælpe med børn, men det er heller ikke gratis at lade være. Nu har jeg også fået besøg af Malene Krog fra Socialrådgiverforeningen NISIP. Velkommen til dig her. Vi har ikke råd til at lade være, hører vi Else Christensen sige her. Du sidder med de her ting til dagligt, og vi ved jo, det handler om at gribe tidligt ind, inden det går rigtig galt for børn, der bliver udsat for svigt. Hvor god er vi i kommunerne til at gribe tidligt ind over for det her? Det er meget varierende, vil jeg sige. Altså lige nu, i hvert fald i den seneste periode, der har der været rigtig meget fokus på de børn, der er anbragt uden for hjemmet. Omkring, at vi skal selvfølgelig prøve at se, om vi kan få dem hjem, fordi det er ikke altid godt for børnene, at de bor uden for hjemmet, og det koster rigtig mange penge. Og fra vores naalakkersuisok for familieområdet, der har også været meget fokus på, at nu skulle der laves handleplaner, og der har været rigtig meget fokus på, at der ikke har været handleplaner. Så man har gjort det, at man har udsat et rejsehold, som har været rundt i alle kommunerne, og sørge for, at de her handleplaner de blev lavet for de anbragte børn. Og det er jo i sig selv rigtig godt, at de bliver lavet, fordi der skal være nogle handleplaner. Men jeg tænker også, at vi bliver nødt til at se på, hvem følger op på de her handleplaner. Fordi bare at have en handleplan, det er et fint dokument, men hvis der ikke er nogen, der følger den, og hvis der ikke er nogen, der ligesom går ind og siger, jamen, sker der en udvikling i forhold til de her børn? Opnår vi nogle af de resultater, som vi egentlig sætter? Gå ind og se, om giver det nogen mening. Så synes jeg måske, vi kan begynde at snakke om. Og når I har lidt svært ved at nå at for eksempel reagere på alle de indberetninger, der kommer, så har det jo noget at gøre med de antal sager, som I sidder med. Kan du kort beskrive, hvad situationen er der? Jamen, den situation svinger meget fra de forskellige byer i Grønland. Værst ser det ud i Nuuk, hvor der klart er det højeste sagstal. Aktuelt ved jeg, at der er en, der lige nu sidder med 374 børnesager. I andre byer, der er tallet måske lavere, altså hvor vi taler 20, 30, 40 sager. Men så er det ofte personale, der ikke har en socialrådgiveruddannelse, og derfor kan det være svært at handle på dem, fordi man ikke har de faglige kompetencer, der skal til. Så jeg synes jo, den her debat kunne være spændende at dreje hen imod, hvad kan man konkret gøre, fordi jeg kan jo høre, at vi alle sammen er enige om, der skal gøres et eller andet. Men for mig, som fra fagforeningen, ville det jo være rigtig spændende at høre de enkelte partier. Hvad er det helt konkret, vi vil gøre? Den sender vi straks videre til Aya Chemnitz Larsen. Hvad vil I i IA konkret gøre for, at der ikke er en socialrådgiver, der sidder med 374 børnesager?
Altså, vi er nødt til at kigge på, hvordan vi kan finde nogle midler til at finde nogle flere hænder. Fordi det nytter ikke, at man sidder med 374 sager. Og jeg synes, det er enormt vigtigt, at vi husker på, at det er mennesker. Det er børn, der har særlige behov, som sidder bag de her tal, som vi snakker om. Men igen, det er jo ikke nyt. Også de her sagsbunker har vi snakket om i årvis. I har selv siddet ved regeringen i 4 år. Hvorfor ser vi stadigvæk de her dynger af børnesager liggende på skrivebordene? Jeg tror, det handler om, at vi skal lave en tidlig indsats, og det koster penge. Men vi skal lade være med at se det som en udgift. Vi skal se det som en langsigtet investering i fremtiden. Jeg tror, der er behov for, at vi skal finde de her penge, fordi at det her, det kan vi ikke have siddende på os, at man skal sidde med så mange sager. Jeg kender rigtig mange sagsbehandlere, som gør et rigtig flot stykke arbejde, og jeg synes, det er enormt vigtigt, at vi sikrer nogle ordentlige vilkår, fordi det har også en betydning i forhold til kontinuiteten. Det vi kan se, det er, at når man sidder med så mange sager, og måske ikke har de allerbedste lønvilkår, så er det ikke særlig attraktivt at sidde i længere tid. Vi bliver nødt til at se på, hvordan vi kan skabe nogle bedre vilkår i forhold til det her. Det er noget, vi bliver nødt til at prioritere i forhold til for selvfølgelig socialområdet, hvor det er børn og unge, der bør være det aller vigtigste. Men vi bliver også nødt til at se det samlet set i naalakkersuisut. Hvordan kan vi sikre, at der er penge til det her område? Vi skal have flere hænder, vi skal have målrettet kompetenceudvikling, sådan så dem, der ikke er uddannet til at sidde med de sager, at de også bliver klædt på til det. Vi skal være med til at sikre en bredere vifte af handlemuligheder, end vi har i dag, hvor at det går fra, at du kan få nogle samtaler, til at der er nogle få muligheder til, at dit barn kan blive anbragt. Vi skal prøve at se, hvordan vi kan komme tidligere ind i sagerne, så der ikke er så mange sager i fremtiden. Vi skal blive bedre til at klæde forældrene på os. Martha Lund Olsen, det er ikke så lang tid, du har siddet, men du har dog siddet med området et stykke tid. Hvad har du konkret gjort for at bringe de her sagsbunker ned? Jeg synes, det er meget vigtigt i den her sammenhæng at have et tæt samarbejde med kommunerne, fordi vi udsteder godt nok lovgivning og så videre, men dem, der er ansvarlige for sagsbehandlingen og hvilken vilkår sagsbehandlerne arbejder under, det er kommunalbestyrelsen, altså og socialudvalget. Men jeg har her fra januar af op til flere gange holdt møde med socialudvalgsmedlemmerne og socialudvalgsformændene for netop med specifik emne på, hvordan forbedrer vi børn- og unge sagsbehandlingen. Og vi har arbejdet godt og intens, og jeg synes også, de er ved at tage mere ansvar. Hvor får vi de der ekstra socialrådgiver fra? Fordi det er jo i sidste ende det handler om. Der er faktisk uddannet over 130 socialrådgivere, der bare ikke ansat så mange i kommunen, så det er også et spørgsmål om ansættelsesforhold. Og vedvarende opkvalificering, som kommunalbestyrelsen også har ønsket, og det er vi startet på. Lige for 10 dage siden, så startede første hold i udbygning af specialisering i børnesagsbehandling, som er 3,5 år i. Og vi har lige for ikke så længe siden også startet et nyt rådgivningsassistenthold med fokus på børn- og ungeområdet. Og i de nye år, så starter vi også en decentral rådgiveruddannelse, hvis der er tilslutning nok. Og det er det, der skal til, og ikke mindst gode lønforhold til socialrådgiverne. Tillægget til dem, der har efteruddannelse på socialrådgiveroverenskomsten, den blev fjernet i 2011, og det er rigtig synd, fordi det er nødvendigt, at vi har det her forskellige tillæg for at kunne beholde de dygtige og kompetente socialrådgivere i kommunerne. Men er du ikke ved at tørre det af på kommunerne nu? Nej, fordi vi har tæt samarbejde med kommunerne, og i forhold til, hvis vi havde fået den her nye børne- og ungelovgivning igennem, så havde der været afsat flere midler til kommunerne, og alt det her, det var i forhandling med et tæt samarbejde med socialudvalget, fordi de skal gerne være færdige, når kommunernes budget til næste år bliver færdigt. Og de gør det her i november måned, og det når vi så ikke, så den er udsat til måske 2015-16. Så det er rigtig ærgerligt, men sådan er det. Jeg vil så gerne. Ja. Jeg tror, at det handler om, at hvordan man fører et samlet landspolitik, økonomisk politik, fordi laver du et koncentrationspolitik, hvor du gerne vil samle folk ind i de større byer, jamen så ser du også det her resultat. Det er chokerende tal, vi hører det her. 374, det kan ikke accepteres. Det er den forfejlede politik, man har haft
fra den tidligere naalakkersuisut-periode, fordi man vil koncentrere befolkningen i færre større byer. Men hvad gør vi så nu? Jamen, hvis der har været en forfejlet politik, så bliver vi vel nødt til at rette på tingene. Det vi skal gøre, vi bliver nødt til at satse på landsbasis, sådan så at man fordeler tingene bedre, end at man koncentrerer sig om enkelte byer. Det er vigtigt, at jeg tror ikke, socialrådgiverne, deres primære mål er, at det gerne vil have lønforhøjelse. De vil bare gerne have bedre arbejdsvilkår, det vil sige færre sags per ansat. Det kan ikke være et mål i sig selv, at man vil koncentrere befolkningen i færre byer, fordi det resulterer kun i den onde cirkel kører. Vi får flere og flere sociale tilfælde, netop fordi der ikke er beskæftigelse i de større byer, hvorimod man sagtens kunne føre en økonomisk politik, der gør, at man laver en udvikling af... Det løser jo ikke de her problemer lige med det samme. Tilly Martinussen, du har også markeret. Ja, altså jeg vil da også sige, at jeg er da helt enig i, at forudsætningen for, at noget af det her overhovedet skal lykkes, det er en velkørende økonomi. Så vil jeg lige pege på, at den regering, der har siddet der nu, rent faktisk har sørget for, at vi er røget ind i en økonomisk situation, som hedder dødens skab. GE har blandt andet mødt at sige det, og flere andre organisationer mødt at sige det. Når det så er sagt, så er det jo rigtig, rigtig dejligt, at vi er enige om, at vi bliver nødt til at virkelig at gøre noget på det her område her. Så jeg vil for det første opfordre borgerne, dem der sidder og ser på det her, til at stemme på nogle socialt ansvarlige politikere, som har tænkt sig at gøre noget ved det her. Ikke kun, de her ting, som vi snakker om nu, fordi vi er faktisk enige om, men også på nogen, som tænker på, hvordan vi skaffer økonomi til det. Demokraterne mener jo blandt andet, at nogle af de der erhvervsprojekter, som selvstyret har lavet, som ikke er rentable og sådan nogle ting, at dem bliver vi simpelthen nødt til at lukke ned for at allokere de penge over på børne- og ungeområdet. Og så er vi selvfølgelig nødt til også at igangsætte nogle flere forskellige initiativer for at sørge for, at vi får flere indtægter i Grønland. Nu skal vi ikke snakke alt for meget økonomisk politik i dag. Men en god økonomi er forudsætning for, at vi kan hjælpe børn og unge. Det er også og vi er også nødt til at sikre, at når der kommer tilkaldt arbejdskrafter til, som kommer og hjælper på de her områder her, når der kommer uddannede, og når vi laver realkompetenceløft, og dem, som skal lave det realkompetenceløft, altså er de velkomne her, og de bliver integreret, og vi hjælper dem og siger, ved du hvad, det er super dejligt, at du kommer hertil. Vi er rigtig, rigtig glade for, at du er her. Og du er en velkommen og kærkommen del af vores samfund. Mette Lynge, du har markeret et stykke tid efterhånden. Når Tilly snakker om økonomien, synes jeg også, det er væsentligt at sige, at vi har ikke råd til at lade være med at løfte det problem. Fordi at det er vores rigdom med børnene, som vi kalder det, er vores fremtid. Derfor har vi ikke råd til at lade være med at investere i penge i langsigtet. Og så synes jeg også, det er nødvendigt, at vi skal kigge på, hvad er det for nogle ressourcer, vi har? Fordi at, hvad har vi af ressourcer for at løfte det problem? Og jeg synes, vi skal kigge på, fordi vi har ikke nok af psykologer, men også synes jeg, at vi skal også tænke på, har vi nogle terapeuter, og har vi nogle dem, der har erfaring med at pædagoger, som vi kan, så de kan vokse op med opgaven, så man giver dem ansvar. Fordi når vi snakker om socialrådgiverne, de har med 374 sager at gøre, synes jeg, det er uansvarligt. Synes jeg, at man skal lave faste rammer for at komme videre. Og det har vi ikke råd til at lade være med at tænke på nye baner. Hvad har vi af ressourcer? Det er en af de måder, at man kan komme videre på, synes jeg. Og det var egentlig mit kodeord til lige at spørge Marlene Krogh igen, fordi jeg ved, du har også talt om, at det er ikke noget, I kan sidde og løfte alene det her. Vi er nødt til at finde nogle andre alternative muligheder. Kan du prøve at uddybe, hvad du tænker på det her? Det, jeg tænker, er, at det er rigtig vigtigt, at vi får flere hænder og flere handlemuligheder og alt det her. Men det sker hverken i dag eller i morgen. Altså, heldigvis er der stor tilstrømning til socialrådgiveruddannelsen, men der går jo en rum tid, inden de bliver uddannet. Og kommunerne, det er jo kommunalpolitik, det her, ikke? Altså, de har også en begrænset økonomi. Så for mig kunne det da også være spændende at se på, hvad kan vi gøre med de penge, vi har? Fordi Grønland har jo et eller andet som penge, og I beslutter jo så, hvor mange skal afsættes til socialområdet. Og så må vi jo se, jamen, hvad kan vi få ud af dem? Altså jeg tænker, vi må ryste posen og starte forfra og sige, hvad kan vi gøre? Fordi lige nu,
der er det jo sådan, at hvis der kommer en familie og henvender sig til mig, så er der en forventning om, at nu fortæller jeg, hvordan skal I løse jeres problem. Og det lykkedes jo så i et eller andet omfang efter, hvor god en idé I synes, det er. Noget, man prøver i Nuuk specielt, som jeg ved, at departementet også prøver at udbrede til resten af Grønland, det er en ny metode, der hedder familierådslagning, som i korte træk går ud på, at man inddrager netværket og familien omkring et barn, og hvor man ser, er der nogle ressourcer i den her familie, og hvor man lægger ansvaret ud til familien og siger, nu skal I selv være med til at skabe en forandring. Vi ønsker en forandring for det her barn, og det kan være hvad som helst. Det kan være skoleproblemer, det kan være et barn, der ikke kan bo hjemme. Det kan faktisk være alt. Hvor man så giver familien mulighed for at drøfte, er der nogle ressourcer, og det viser sig, at det er der. Altså, jeg har ikke oplevet endnu, at vi har gået fra en familierådslagning, hvor vi har sagt, at der var ikke nogen ressourcer at hente. Og det tænker jeg, den vigtigste ting, i hvert fald for mig som fagperson, det er, at løsningen for det her barn, det bliver bedre, end hvis det er mig, der sidder og finder på en løsning. Og jeg tænker også noget af det, politikerne nok går op i, der er så også nogle penge at spare på det. Vi har haft en familie ud af 11 rådslagninger, der har søgt om noget. Resten, de har sig selv løst det, og vi følger op hele tiden, hver 3. måned måske, og hører, hvordan går det nu. Og så retter vi lidt til. Og det er jo, for mig er det i hvert fald vejen frem, og jeg ved, at departementet nu, de også har holdt noget seminar, så jeg håber, at de andre byer kommer i gang med det, fordi der er ikke penge til alt muligt. Det kan jeg da høre, der er ikke penge til, at vi kan få en hel masse. Tille Martinussen, det her lyder jo samtidig, udover at det fungerer, man har prøvet det også i andre lande, også som en meget grønlandsk vej. Er det blandt andet noget af det, vi skal have sat øverst på den politiske dagsorden, og få de her familierådslagninger bredt ud til hele landet? Ja, det synes jeg da bestemt, når fagpersonerne kommer selv og siger, prøv at høre, det her det er noget af det, som letter vores sagsbyrder, det er noget, som sparer penge, og det er noget, som hjælper familierne derude, så skal vi selvfølgelig lytte til det som politikere. Det er klart, det synes jeg derude som en fremragende idé. Og det gør mig faktisk rigtig glad. Jeg stod og smilede rigtig stort, da jeg hørte det. Og det skyldes jo, at jeg selv var tidligere anbragt, og selv har haft en af de der familier, som havde brug for noget hjælp til at kunne komme videre, eller hvad man skal sige. Så det glæder mig faktisk enormt meget at høre, at man nu systematiserer en hjælp til selvhjælp. Det synes jeg virkelig er en god vej at gå. Martha Lund Olsen, hvordan sikrer vi så, at det rent faktisk sker, at der er en målrettet indsats for at få det her bredt ud? Altså, jeg synes, det klædelige ved med det tætte samarbejde, jeg har haft med kommunalbestyrelsen, det er, at det har været vigtigt for kommunalbestyrelsesmedlemmer at sige, at vi skal have en handleplan, der trækker sig over 10 år, og det skal være upartisk. Altså, det skal ikke være afhængigt af, hvilke partier, der sidder på de forskellige. Det er på tværs af partierne, vi skal samarbejde, og den hvilehed har kommunerne og kommunalbestyrelsesmedlemmer. Og jeg synes, det er vigtigt, at vi også har den hvilehed på landsplan, i Landstinget, at vi er enige om, at vi skal ikke slås om, hvordan gør vi det for børn. Vi skal samarbejde om at løse, hvordan gør vi det bedst for familierne, og hvordan gør vi det bedst for børnene. Hvordan forbedrer vi deres livsvilkår. Og der er ingen grund til, at vi skændes om, at vi synes, at den her idé er bedre end det andet. Altså, vi har en fælles interesse i at få gjort noget ved det her problem, som har været mangeårigt problem, men som er vigtigt, at vi får løst på en så god måde som muligt. Aya Chemnitz Larsen, den kan jeg hurtigt smide videre til det landets andet store parti. Hvad vil I gøre for, at det her for det første bliver sat øverst på den politiske dagsorden, og for det andet, at det bliver et bred fælles opgave for alle medlemmerne? Altså jeg synes, det er glædeligt at høre nogle nye toner fra Siumut, fordi at noget af det, jeg synes, der var rigtig ærgerligt, det var, at man skrottede børn- og unge-strategien, og at man har afsat 0 kroner til den i forslag til finansloven. Så det er rigtig positivt at høre nogle nye toner. Jeg tror netop, der er behov for et bredt samarbejde, og jeg tror, man bliver nødt til at gøre det her på tværs af partier. Ja, jeg synes, vi skal samarbejde. Vi er meget villige til at indgå dialog med
med fagforeninger og faggrupper, og særligt med NISIP og deres medlemmer. Så det vil vi meget gerne. Jeg synes, der er behov for nytænkning. Det kan også godt være, at vi snakker meget mere om, hvordan kan vi lave et opsøgende socialt arbejde. Vi ved i forhold til familierådslagning, det er ikke alle familier, vi kan tænke ind i det. Der er nogle familier, hvor vi bliver nødt til at finde nogle andre løsninger. Så jeg synes, lad os da indgå i en dialog og tænke nyt og tænke sammen. Det synes jeg er rigtig positivt. Ja, lige en kort replik der. Jeg synes, når man indbyder til samarbejde, og jeg synes, vi har sammen med kommunerne gjort en stor indsats for at samarbejde, også på tværs af partierne, at man så lige kommer med sådan en sidebemærkning. Jeg synes, det er sket en ændring i Simon. Altså, det synes jeg, den tone kan man godt undvære. Hvis man skal samarbejde, så må man samarbejde, og ikke komme med sådan nogle sidebemærkninger her og der og så videre. Jeg synes, det er vigtigt, at vi sammen kigger på hinanden og siger, at vi vil gerne samarbejde, og der er ingen grund til, at vi slås. Og i øvrigt, så vil jeg sige, at den børnestrategi, den var meget god på sundhedsvæsen, skolevæsensområdet, men jeg synes ikke, den var god nok på socialområdet. Der var ikke idéer nok i forhold til socialområdet, derfor har jeg prioriteret, eller Naalakkersuisut har prioriteret at udbygge familiecentrene, rejsehold, psykologisk rejsehold for sindssyge osv. Og det synes jeg ikke, man behøver ikke at pege fingre af hinanden. Jeg synes, vi sammen skal finde ud af, hvordan gør vi det bedst muligt. Der er ingen grund til, at vi slås i Landstingets udvalg og i udvalg og under debatterne. Vi skal gøre det sammen, og det synes jeg, vi må tage hinanden i hånden og sige, det gør vi. Ja, jeg ved, at vi kunne diskutere det her længere, men jeg har lige et klip mere, jeg godt vil vise, fordi når børnene så bliver anbragt, vi har været lidt inde på det, så er det utrolig vigtigt, at der så også bliver fulgt op, og det har vi også talt med Else Christensen om, og her er, hvad hun siger til det. De skal blive ved med at følges fra socialforvaltningen på en eller anden måde, altså med kontakter, med samtaler, med besøg, så man er sikker på, at det fungerer godt, og at barnet trives. Fordi det, der er svært for mange af de her børn, det er, at de er uden for fællesskabet med andre børn. De bliver drillet mere end andre børn, og de bliver slået mere end andre børn, og de har svært ved at trives i en børnegruppe. Og det handler jo om, at de er vokset op uden at lære de almindelige spilleregler at kende. Altså hvis man har forældre, der for eksempel har alvorlige alkoholproblemer, så lærer man ikke, hvordan man skal gøre i et fællesskab. Men man lærer, hvis der er mad, så er det klogt at spise det, mens det er der. Og hvis der er noget, man kan få, så skal man tage det, når tilbuddet kommer. Altså de lærer ikke, at det kan være fornuftigt ligesom at tænke over tingene og vente lidt. Fordi hvis de gør det, så sker der aldrig noget godt. Marlene Krogh, vi har været lidt inde på, også den her opfølgning har det med at lide under de her store sagsbunker. Og I har et helt konkret forslag til, i forhold til sagsbunkerne, hvad der kan ske der. Ja, nu er jeg lidt i tvivl om, hvad du fisker efter. Altså, at I siger, at I vil have, at man simpelthen skal sige, at det kan ikke, altså, der må være et eller andet loft over. Ja, du tænker på sagstal. Ja, altså, ja. Jeg kunne forstå i den grønlandske debat, der har vi heldigvis fået lovet et sagstal på, hvad var det, 35-40 sager. Det synes jeg, det lyder rigtig fornuftigt, fordi det er jo helt klart det, der har betydning for, kan vi nå at lave den her opfølgning i sagerne, så det ikke bare bliver sådan, at nu har vi anbragt et barn et sted, og så er han eller hun sikkert i trygge hænder. Men vi kan i hvert fald se, at det har stor betydning, hvad vores politikere prioriterer, selvom det er jo en blanding af noget kommunalpolitik og noget landspolitik. Men vi har i hvert fald kunne mærke, at der har været meget fokus på det her anbringelsesområdet i den seneste periode. Så helt konkret i den afdeling, hvor jeg arbejder, der har vi jo så omorganiseret, så nu sidder der jo en hel masse på anbringelsesområdet, og vi får ekstra hjælp fra departementet. Der kommer nogen ud og hjælper os, og vi får ansat vikarer og det ene og det andet. Og det er rigtig godt, fordi nu kommer der meget mere fokus på de her, fordi vi kan ikke gå ud fra, at børnene bare har det godt, når vi nu har flyttet dem fra deres egen familie og så over til en anden familie eller til en institution. Et loft over sagstallet til Clementine, det lyder jo som en besnærende idé, men hvordan skal vi realisere sådan en idé?
Altså jeg vil sige, at demokraterne lover ikke guld og grønne skove, så jeg tror desværre ikke, det er realiserbart. Det er selvfølgelig ønskeligt, at vi gør det, og noget af det, som vi kan gøre, det er jo blandt andet at gøre det attraktivt for dem, som er i udlandet og få taget en socialfaglig uddannelse og komme hjem igen. Vi kan se, at rigtig mange af dem kommer ikke hjem igen, og vi har brug for så mange hænder som overhovedet muligt til at hjælpe på det her område her. Og så bliver vi jo nødt til at lave nogle hjælpeforanstaltninger til hjælpeforanstaltningsfolkene i mellemtiden. Det vil sige, at jeg synes, dem, som har en socialfaglig baggrund, skal nøjes med at vurdere sagerne, og så skal nogle andre administrere. Vi har rigtig meget administrationspersonale i Grønland. Det kunne være en måde måske at forsøge på at komme nogle af de her sagsbunker til livs, fordi det er jo fuldstændig uanstændigt og offentlig omsorgsvigt af både børnene, og man kan sige, at de arbejder, som der er der, at arbejdsforholdene er sådan her. Så jeg synes, at uanset hvem der bliver valgt ind, så synes jeg, at efter den 28. november, at så må partierne sætte sig ned med hver deres ordfører på socialområdet og sige, nu sætter vi os simpelthen ned, og så prøver vi at se, hvad kan vi konkret gøre, hvad virker i andre lande, og hvad er nødvendigt på det her område her at prioritere, og hvad har vi så penge til? Sten Lyng. Ja. Forebyggelse, det er nøgleord i det her, fordi vi skal ikke ende med at behandle hinanden, fordi problemerne er opstået. Vi skal arbejde tidligere. Tidlig indsat, men vi skal også sørge for, at det vi arbejder for i, at det er at indføre skolefeordninger over hele landet, fordi den debat, vi har haft tidligere... Men vi er vel nødt til at gøre noget nu. Altså forebyggelse ved vi er en god idé, men det hjælper jo ikke i overmorgen. Du bliver nødt til at høre på mig, fordi jeg bliver nødt til at svare på det her. Forebyggelse, skolefeordning, den vil forebygge en masse socialsager. Netop fordi allerede i skolen, der vil en skolefeordning kunne inddrage forældrene, skolen og barnet i selve løsningen af problemet, sådan så at det ikke kommer langt og bliver til en større sag. Det er der, vi skal satse, i stedet for at vi skal vente på, at vi har nok socialrådgivere uddannet. Vi kan ikke vente. Mette Lynge, loft over sagstal, er det noget, I kan gå ind for? Ja, det kan vi, hvis man kan foranstalte med nogle, som med det der med, at kontorfolk, hvis de kan aflaste. Også, ikke mindst også med Stens skolefeen, som han snakker om, synes jeg også, det er en god idé, fordi det kan være, at vi laver en meget god regel, men det kan se godt ud i papir, men det nytter jo ingenting, hvis vi ikke kan føre det ud i livet. Synes jeg, det er derfor, at vi skal også kigge på, hvad kan vi gøre for at lette, for at smidiggøre systemet, så det ikke går ud over barnet. Fordi vi har ikke råd til at vente alt for lang tid. Fordi vi skal have en ny system, og så høre forskellige instanser for at høre, hvad kan vi gøre for at løse det lige sådan med familier. Familier bliver inddraget, fordi at, det nytter jo ingenting, at vi laver flotte papirer uden at have samarbejde med familier, fordi man kan ikke komme videre, altså hvis familien er ikke med. Derfor synes jeg, at vi skal finde ud af samarbejde med alle instanser. Hvordan kan vi komme videre for at smidiggøre systemet, fordi bureaukratien er for tung. Ejner, og så Martha bagefter, og så slutter vi den her runde. Værsgo. Ja. Vi vil meget gerne være med til at diskutere vejledende sagstal, men der skal selvfølgelig findes nogle penge for det her. Det kommer til at koste, så det kræver at man prioriterer det. Så det er det, vi gerne vil gå til valg på, at det bliver prioriteret meget, meget højt. Det, jeg synes, der er vigtigt derudover, det er, at vi skal klæde forældrene endnu bedre på. Jeg tror, det er der, vi kan lave rigtig meget forebyggelse. Jeg tror ikke kun det er i familiecentrene. Jeg tror, vi skal længere ud til der, hvor børnene er, til der, hvor forældrene er. Det kunne være i samarbejde mellem skolerne for eksempel og familiecentrene, at man lavede nogle åbne tilbud til forældrene, så man fik klædt dem bedre på, særligt i forhold til det her med at sætte grænser, men også hvordan håndterer man konflikter, men også nogle af de andre udfordringer, der kan være. Det kommer vi dybere ind på i næste runde. Ja, allersidst så vil jeg gerne sige, lad os prioritere den tidlige indsats. Vi har projektet, og jeg ved, vi kommer til at snakke om det lige om lidt, men jeg vil gerne sige, der skal jo findes nogle penge, hvis det er, man ønsker at prioritere skolefeen for eksempel, fordi den er jo i gang med at blive udfaset. Så der er altså nogle ting, som vi bliver nødt til at... Altså vi kan ikke love guld og grønne skove. Vi bliver nødt til at finde krone for krone, hver gang vi lover noget nyt. Martha Lund Olsen, det bliver så det sidste i den her runde. Jeg synes også, det er noget af det, for lige at vende tilbage til Marlene siger. Altså,
Det, der også har vist sig her i sommerens løb, det er, at mange kommuner har brug for hjælp fra for eksempel selvstyret rejsehold, rådgivning, etablering af en rådgivningscenter, som sagsbehandlerne kan rette henvendelse til, fordi der tit og ofte, når man er de små steder specielt, så går man i stå og har brug for lige at kunne vende nogle tanker med nogen, eller at der kommer nogen og hjælper en med sagsbehandling, og hvis man har mange sager, at der så kommer nogen og hjælper til, som vi har gjort her i løbet af sommeren. Og det har vist sig at være en god idé, og det synes jeg, vi skal bygge videre på, ligesom Thiele også sagde lige før. Samtalepersoner i Ylse har virket, og de synes også, vi skal arbejde. Altså, der er nogle gode ting, vi har erfaring for, og dem skal vi bruge og koordinere og udbygge noget mere. Og ligesom det, der også har vist sig at være rigtig godt, det er rejsehold til behandling af sindfølge med seksuelle overgreb. Ja. De har fået meget større ressourcer til deres børn, når de har været igennem sådan en behandling, og vi har været i flere byer nu, og det skal vi fortsætte med at udbygge. Yes. Marlene Krogh, du får lov til lige at summere op. Det, du har hørt her, gør det dig mere fortrøstningsfuld på de svigtede børns vegne? Altså, jeg synes jo, der bliver sagt rigtig mange gode ting, og hvis jeg kan få det hele, så vil jeg jo være den gladeste socialrådgiver, det er der ingen tvivl om. Men lad os nu se, hvem er der kommer til at vinde valget, og hvad der så sker. Men et eller andet skal der i hvert fald ske. Og det handler jo om prioriteringer. Altså, når vi prioriterer det ene område, så er der altid et andet område, som bliver nedprioriteret. Og det er jo en meget svær balance, og det vil vi rigtig gerne indgå i noget samarbejde omkring med hvem det nu måtte blive, når den tid kommer. Så, du skal have tak for din input til debatten her i dag. Spørgsmålet er imidlertid, om vi primært har talt om symptombehandling hidtil, om at rette op på skaderne, når det er gået galt, om vi ikke skal have fat i et helt andet sted. Der er blevet afsat stadig flere ressourcer til området med de omsorgssvigtede børn. Vi har også hørt fra flere her, at behandlingen, indsatsen er blevet stadig mere professionel, og alligevel er det som om, vi ikke rigtig afgørende for det store gennembrud på det her område. Og til at hjælpe mig med den debat, har jeg nu fået besøg af Anna Jarak Poulsen. Du er fagchef i Kommunerafik Sermersooq, og det er din afdeling, der sidder med de her børnesager. Kan du forklare, hvorfor hele den her store indsats ikke rigtigt får antallet af truede børn ned? Altså, vi har rigtig gode socialrådgiver, der arbejder på fuld tid, og mere end det kan gøre. Altså, vores seneste tal i vores kommune, det viser, at 20-30% af børnebefolkningen i Nuuk er omsorgssvigtet, eller at de har en sag i kommunen, og 50% i Tasiilaq. Og det er jo rigtig mange børn, og jeg vil sige, at vi som kommune alene ikke kan løfte området. Det må siges at være et samfundsproblem, så der er behov for nytænkning, og at vi gør noget andet snarest, for vi taber en hel generation. Også når der er så mange anbragte børn, og vi har manglende handlemuligheder eller hjælpeforanstaltninger. Vi har børne- og familiecenter for eksempel, der kan tage 70 familier her i Nuuk, og så er der anbringelse. Altså vi har brug for noget imellem, så vi kan hjælpe familierne til at det kan blive selvgørende, men hvad kan vi gøre, før det kommer til kommunerne? Sten Lynge, et samfundsproblem, vi skal ned dybere og have fat, og vi har brug for nytænkning. Kan du levere den nytænkning? Ja, det synes jeg. Det er igen indsatser på forskellige områder, der er vigtigt her. Strukturel forebyggelse, det vil sige inden for lovgivning, vedrørende spiritusmisbrug og hashmisbrug. Der bliver vi nødt til som det første for at spare fremadrettet, investere i form af gratis misbrugsbehandling til alle familier. Samtidig med så skal vi have lavet nogle, vi skal have kigget på de anbefalinger, som WHO kommer med i forhold til spiritus, tilgængelighed, priser,
reklamer, hvordan skal vi begrænse tilgængeligheden, også salgssteder, hvordan kan vi indrette dem, sådan så at vi fokuserer på, at misbrug eller køb af spiritus, det er et tilvalg og ikke en rettighed, man har, fordi spiritusproblemet og hashmisbruget gør, at vi har så store sociale problemer, og det er der, jeg synes, vi skal lave et stort indsats, fordi vi skal bruge de gode erfaringer, man har fra udlandet, og så føre dem herind. Samtidig med kigge på, at i slut 80'erne, der havde per person forbrug over 14 år på 22 liter. Vi er godt nok ned på under 9 liter, men den måde, vi bruger spiritus på, det er et kæmpe problem. Så det er spiritusen, du siger, det er der, vi virkelig skal sætte ind med en... Det bliver vi nødt til. Vi skal kigge på misbrugsproblemet. Tille Martinussen, nytænkningen fra demokraternes side, hvordan ser det ud? Det er en af de tiltag, som vi har lagt mærke til i Grønland, som faktisk har knækket noget af den her kurve her, det er det grønlandske politis fra husspektakler til samtaler. Det, som de har gjort, det er simpelthen at gå opsøgende ud. De er nogle af de første, som møder de her familier her, hvor der er vold og hvor der er spiritusmisbrug, hvor der er sådan nogle ting. Og det, de så har gjort, det er, at de siger, så går vi ud i de kommende 3 dage og følger op på den her familie her og snakker med de brødbetyngede, når de bliver ædru, og når tingene har lagt sig lidt. Og det har faktisk virket sådan i Sisimiut, udrullet det, at de har set en reduktion i 20% i husspektakler, og de har set afledte effekter på færre selvmord, mindre ungdomskriminalitet og en bedre og mere effektiv, brobygning imellem de forskellige instanser. Det er jo så ved at være rullet ud. Har du noget andet, hvor vi skal sætte ind? Altså, jeg synes jo, at vi bliver nødt til at gøre sådan fra Inatsisartuts side, at vi siger, at vi kan ikke løfte alting lige godt, og når vi udruller indsatser alle steder og sætter massivt ind i alle byer, med voldsindsats alle steder og med spiritusmisbrug alle steder og sådan nogle ting, altså så kan vi godt komme til at lave nogle fejl. Grønland er faktisk sådan indrettet geografisk, at vi godt kan sige, her der siger statistikkerne, at der er nogle særlige, der har været en pædofiliring for eksempel, der har været en pædofil mand i en bygd eller et eller andet. Her kan vi sætte særligt ind i år, for at sikre, at de ofrene for seksuelt misbrug får hjælp. Der er udpeget 8 byer, for eksempel her i 2014, som har særlige problemer med husspektakler, hvor der er børn. Altså, så kan man sige, så voldsindsatsen retter vi dertil. Altså, vi får ikke flere penge, så vi er nødt til at effektivisere, og så er vi nødt til at målrette, så vi løfter nogle områder, og rent faktisk får løftet de områder. Det betyder selvfølgelig ikke, at de andre områder ikke skal hjælpe, det er klart. Men man kunne godt sige, at vi lægger en lidt større indsats her, som er målrettet de problemer, som vi kan se i statistikkerne, der er her i de her geografiske områder. Så får vi hjulpet flest muligt, mest effektivt, og får faktisk løftet dem. Mette Lynge, jeres bud på noget nytænkning for et større samfundsansvar. Du var lidt inde på det tidligere. Jo, altså det sådan, vi kunne forestille os, det er, at hvis man giver mere ansvar fra barns ben af, og de hænger med også forebyggelse og information ud til befolkningen, hvilke muligheder har vi, plus at man giver simpelthen ansvar til samarbejde med forældre, hvor man simpelthen for eksempel med husspektakler, man fylder det op bagefter også. Person, som der har mere ansvar, og børn, der får lidt ansvar her og der, hvor de bliver simpelthen følge op og prøve at klare sig selv og sammen med familien, at de på den måde, man bliver mere bevidst om, at komme videre, plus at man får mere overskud. Så man bliver nødt til at tænke nyt og sige, hvad kan vi gøre? Hvad har vi behov for i samfundet? Altså, det kan være, at vi finder nogle gode idéer udefra med erfaringer, men vi må kigge på, hvad har vi behov for her i landet? Hvordan kan vi komme videre? Hvad kan I som politikere gøre for at fremme det her? Fordi en ting er jo at sige det her, det kommer det jo ikke til at ske af sig selv. Nej, altså
enhver tværs over bliver vi nødt til at samarbejde hele vejen. Og så at fylde op på, hvad har vi af forskellige dem, der kan løfte op. Og vi skal simpelthen samarbejde, plus at vi skal have samtaler om, hvordan kan vi komme videre med mange forskellige indsatser, som der kan løfte det problem. Martha Lund Olsen, hvis vi skal videre fra den her symptombehandling, hvor siger du, vi skal sætte ind? Altså, jeg synes, det er vigtigt, at vi både sætter ind i forhold til myndighedssagsbehandling og styrker den, men også styrker familie- og børn- og ungearbejdet. Og det er vigtigt at få udviklet vores behandlingstilbud til også være sådan, at vi kommer ind i hjemmene. Det vil sige, at børnene de bliver støttet for sig, men forældrene de bliver også støttet i deres hjem. Altså at vi kommer, socialarbejderne, behandlerne kommer i hjemmene for at få en koordineret indsats i hele familien. Og det synes jeg, at kommunalbestyrelsesmedlemmerne, sådan som vi er nået i vores snak, det er, at vi begynder at snakke om, at det er den vej, vi skal udvikle. Og det synes jeg er rigtig godt. Og vi skal også være opmærksom på, at de risikogrupper, der er, bliver bedre til at spotte. Vi kender den, vi skal hen til den, vi skal ikke være tilbageholdende, vi skal gøre vores indsats meget bedre, og vi skal være dygtigere til at ture og gå ind til de ressourcegrupper, familier, vi har. Hvordan vil du helt konkret gribe det der an med at komme ind i familierne? Prøv at beskrive det lidt. For eksempel ved vi ofte, hvilken familie, der har misbrugsproblemer. Og ved at tilbyde den misbrugsbehandling, men også at være opsøgende i de dage, hvor vi ved, der er lønudbetaling for eksempel, eller anden form for udbetaling, der sker. Hvordan skal den der opsøgende, prøv at beskrive, hvordan skal den opsøgende indsats se ud? At socialarbejden simpelthen går til hjemmene, måske flere gange i løbet af en dag eller aften, for at være sikker på, at børnene har det godt. Og hvis de ikke har det godt, og hvis der er druk, så er det ud. Fordi vi ved også, at overgreb mod børn sker ofte af familiens omgangskreds. Og derfor bliver vi nødt til at skærme børnene mod de overgreb, der sker, ved at være meget mere opsøgende og beskytte børnene ved at gøre en indsats der, inden skaden sker. Så må det være din tur. Ja, tak. Jeg tænker, vi bliver nødt til at være ærlige og sige, at vi bliver nødt til at finde nogle løsninger på det her. Det her er noget, der er opstået igennem årtier, og det er noget, vi bliver nødt til at løse igennem årtier. Vi kan ikke finde en quick fix vi kan ikke finde en hurtig løsning på det her. Vi må også erkende, at det offentlige kan ikke løfte opgaven alene, som det er. Vi bliver nødt til at samarbejde på tværs af partierne, på tværs af instanserne, men også i samarbejde med for eksempel de frivillige foreninger. De frivillige foreninger løfter i dag allerede rigtig, rigtig mange ting. Lad os da se, om vi kan skabe nogle gode rammer for det frivillige arbejde, sådan så at de kan være med til at løfte nogle af de her ting. Hvordan kan vi få aktiveret flere ressourcer ind i det her? Fordi det er vel i sidste ende det, vi taler om, at vi kan ikke overlade det til de professionelle. De frivillige organisationer kan hjælpe noget, men det er vel stadigvæk ikke nok. Hvordan får vi flere hænder på det her? Altså det er et spørgsmål om en prioritering, og ikke kun på socialområdet, men på hele området at sige, at det her det er fremtiden. Børn og unge er fremtiden, det er vi nødt til at prioritere. Jeg tror også, at vi bliver nødt til at have modet til at prioritere, hvad det er, der er det aller vigtigste. Jeg mener, at projekt tidlig indsats bør prioriteres. 0-2 år. Lave en helhedsorienteret indsats, som man er godt i gang med. Vi skal udvikle det. Vi skal også se, hvordan kan vi give nogle helt konkrete redskaber til at få de forældre i uddannelse og få dem i arbejde, dem der ikke allerede er i arbejde. Men også, hvordan kan vi give nogle endnu bedre tilbud, sådan så at forældrene kan løfte det ansvar, som de nu engang har. Det er forældrene, der har hovedansvaret for det barn, de har valgt at bringe i verden. Vi skal være med til at sætte nogle rammer og være med til at klippe på til det. Ja. Men jeg tænker stadigvæk, at der er rigtig mange forældre, hvor vi godt kan klippe på til at løfte det ansvar. Og de forældre, som ikke kan løfte det ansvar, dem er vi jo nødt til at tage os af fra det offentlige. Det er også det, som FN's børnekonvention siger. Anna Jarak Poulsen, er det, du har hørt hidtil, hvordan lyder det i dine ører? Er det noget, du tror på vil kunne hjælpe på det her problem? Jeg hører rigtig mange gode idéer, og jeg håber, at det sociale område vil blive prioriteret, fordi vi har som samfund ikke råd til at lade være. Martha Lund Olsen, du var også. For lige at vende tilbage til det, som jeg også snakkede om lige før, at
familiecentrene her i Nuuk, de kan simpelthen ikke følge med, og de mangler. Og måske skulle man i Nuuk måske også overveje at etablere nogle flere familiecentre. Fordi når et familiecenter faktisk allerede på nuværende tidspunkt er for småt til at kunne behandle alle dem, der har, og ikke kan tage imod alle dem, som har behov, så skal man måske udvide dem. Det kan godt være i andre byer, i mindre byer, så er det nok med et, men i Nuuk er der måske behov for flere. Og derudover, så synes jeg også, at for at vende tilbage til de der risikogrupper, fagligt ved vi for eksempel, at unge mødre, unge forældre, de er en risikogruppe i sig selv. Dem skal vi også være meget bedre til at spotte og være opsøgende og hjælpe på en meget tidligere indsats. Og det samme med enlige mødre for eksempel, eller enlige forældre. De har også et større behov for ekstra støtte. Dem skal vi også være mere opmærksom på. Og i det hele taget også, at vi er alt for dårlige til at hjælpe. For eksempel, hvis en af forældrene har et langvarigt hospitalsophold i København, for eksempel i Rigshospitalet, måske 1 år eller 2 år. Altså det er længe også at være alene og være i den her krise, som man er. Plus, at i forhold til kriseberedskab skal vi også være meget mere opmærksom på alle de traumer, som folk bliver udsat for. Der er selvmord, der er mord, der er mange ulykker til havs osv. De er vi simpelthen ikke gode nok. Jeg vil godt lige vende tilbage til det, du sagde med den her opsøgende indsats. Vi kan jo alle sammen hurtigt blive enige om, at det er selvfølgelig en rigtig god idé at drøne ud og få fat med det samme. Men hvem skal gøre det? Det er jo de samme socialrådgiver, som i forvejen er overbelastet. Ja, men altså det der også er skisme, det er, at vi har faktisk uddannet over 130 socialrådgivere. Der er bare under 30, der er ansat i socialforvaltningerne på hele kysten. Og det dels ved efteruddannelse ved at styrke fagligheden, men også at man får tilbudt om terapi og supervision som sagsbehandler, plus at der bliver lavet nogle flere decentrale socialrådgiveruddannelser, rådgivningsassistentuddannelser osv. Men ikke mindst skal man have kigget på ansættelsesforholdene også, fordi det kan ikke passe, at vi har, teoretisk set har vi uddannet socialrådgivere nok, vi har den bare ikke ansat. Det er ansat andre steder, og det skal vi gøre noget ved, og det ved vi virker. For eksempel, da vi forhøjede lønningen til sygeplejerskerne i 2008, kraftigt forhøjelse, og det gik, man kunne mærke det næsten med det samme, og det burde vi kunne med socialrådgiverne også. Men det bliver dyrt. Til nej, du har er ikke så mange alligevel, Stillinger. Altså jeg vil bare minde borgerne om, hvem der gerne vil bruge penge på prestigeprojekter, og hvem der ligesom har stået for at misbruge midler. Det er faktisk den regering, der lige er gået af. Vi har 3 minutter igen. Kunne have været brugt til at opkvalificere, til at hjælpe børn og unge og sådan noget, så det er rigtig vigtigt, at borgerne sætter et kryds ved ansvarlige politikerne går ind, uanset hvem de stemmer på. Og så vil jeg sige, at jeg synes, det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi nedbryder silotænkningen. Jeg er enig i, at vi er nødt til at prioritere noget hjælp til selvhjælp for de familier, som vi ikke kan nå. Og grunden til, at vi er nødt til at nedbryde silotænkning, er simpelthen, fordi vi har rigtig mange gode ressourcer her. Nogle gange så når de bare ikke hinanden, og man taber de børn og unge imellem nogle stole. Det skal vi simpelthen stramme op på. Nu skal det til at gå stærkt. Aya Chemnitz Larsen, hvor ser du mulighederne for at sætte ind her? Jeg synes, det er vigtigt, at vi husker på, at nogle gange så bliver man nødt til som socialforvaltning at agere som myndighed. Det vil sige, gå ind og tage det ansvar, som forældrene egentlig har. Og derfor handler det ikke kun altid om at klæde forældrene på, fordi når forældrene ikke er i stand til at tage det ansvar, så skal fokus være på barnet. Og derfor er det vigtigt, at der er hænder nok til at tage sig af det, sådan så at de børn, hvor forældrene ikke tager det ansvar, de har, der er det barnet, der er fokus på. Hvor vil du skaffe de hænder hen? De hænder, det må vi jo... Jeg er enig. Jeg synes også, vi har nogle ressourcer. Vi bliver nødt til at kigge både på den korte bane og på den lange bane. Og på den lange bane, der bliver vi nødt til at se, hvordan kan vi sikre, at vi kan gøre det mere attraktivt for de socialrådgivere, at de kommer i stillingerne. Jeg tror, det handler om de vejledende sagstal blandt andet. Men jeg tror også, det handler om de arbejdsvilkår, der er generelt for sagsbehandlerne. De midler skal prioriteres. Børne- og ungeområdet skal prioriteres generelt. Ikke kun på socialområdet, men
på hele området. Jeg synes generelt, man skal tænke på helhed, hvor man siger for eksempel, at familiepleje ud i for eksempel Aslo, man havde haft før, plus at hvor man siger, jamen, hvordan kan vi løfte op for at samarbejde med familien og børnene, fordi det nytter heller ingenting, man tager ansvar fra forældrene. Det der, forældrene skal have mere støtte. Man skal simpelthen, så de kan løfte de problemer, så vi kan løfte det hele samfundet, så skal man simpelthen samarbejde med familie plus rådgiverne og kommunen og selvstyre. Vi skal simpelthen arbejde tværs over. Og så kan vi lige give Sten Lynge ordet her til allersidst. Tak skal du have, Walter. Jeg er ked af på den her emnes vegne, at man fokuserer på behandling, symptombehandling, i stedet for at forebygge. Fordi jeg synes, man skal have lavet nogle tanker, der er rettet mod forebyggelse. Politiet og toldvæsenet har ikke de midler for at standse hashmisbrug herop. Det skal vi have lavet lovgivning til, samtidig med, at vi skal have indført investeringer, hvor man siger, gratis misbrugbehandling, det er det, vi skal. Og så skal vi have kigget på det strukturelle forebyggelse, det vil sige tilgængeligheden af spiritus. Det skal vi have løst på. Anne Rak Poulsen, du får lige lov til at give politikerne et sidste ord med på vejen, inden vi slutter her. Jeg vil være rigtig glad, hvis der kom vejledende sagstal, fordi jeg tror helt sikkert, at det vil være med til at løse noget af problemet. Men jeg tror også, at det vil være med til at producere flere anbringelser. Så der skal også noget andet til. Så vi har i hvert fald fundet ud af, at hvis det her skal løftes, kommer det til at kræve ressourcer. Alle har lovet, de vil flytte nogle ressourcer. Vi må se, om det bliver til noget ved finansloven. Nej, der er ikke mere tid desværre, ellers får jeg skæld ud. Men debatten fortsætter faktisk. Hvis I har spørgsmål til partierne omkring det her, så er der en radiodebat i morgen mellem 10 og 12, og I kan ringe ind fra klokken 9 af, og det er på 36 16 66. Hvis I har spørgsmål til partierne, så vil de forhåbentlig svare på de spørgsmål om udsatte unge, som I måtte have til dem. I morgen fortsætter vi med en ny form for valgdebat. De her temadebatter slutter med den her debat i dag. I morgen har vi en række politiske eksperter i studiet, der prøver at kigge på, hvordan er valgkampen gået hidtil. Og vi har også en dugfrisk meningsmåling, så vi kan se, hvordan de forskellige partier har klaret sig. Tilbage for mig er kun at sige tak til kandidaterne. Tak til dig, fordi du delte os med det. Og til jer derude, husk nu, pas godt på jer selv, og pas især godt på jeres børn. Tak for i dag.